Det her, det er en marmutsuger. Og en marmutsuger, det er i princippet bare en kæmpe stor, superkraftig støvsuger. Og den kan man altså bruge i forbindelse med, at man skal tømme en silo i forbindelse med en brand. Se, slangen her, støvsugerslangen, den er så kraftig, at den kan suge alt. Selv skaver, som man bruger på jernbanenettet, kan altså suge op de her sten, der ligger mellem skinnerne. Så den er virkelig kraftig og har ingen problemer med at suge tørstof. Så om det er mel, det er korn eller det er spåner, der ligger inde i en silo, det er der ingen problemer med. Det man gør, det er, at man tager snablen her, og så suger man. Det kunne røgdykkerne så gøre. Herhenne indskyder man den her lille ring, så hvis kameraet kommer hen til mig, så sætter man vand på her. Herinde er der en masse huller, og så sprøjter den vand ind. Det betyder også, at på grund af det kraftige sug, så fordeles vandet ned igennem. Og alt det tørstof, mel eller spåner, hvad nu er, ja, det bliver simpelthen slukket, fordi det bliver suget igennem. Herfra ryger det så op i marmorturen, og så kan man køre ud og læse det af et eller andet sted.